Så hej alle sammen, og velkommen til den her video. Det er ved Ossiboy Brick her, og i dag guys, skal vi simpelthen tjekke to helt nye Lego Star Wars diorama-sets ud. De her sets kommer simpelthen først ud den 1. maj her i år 2023, men vi har simpelthen allerede fået officielle billeder af de her sets inde på Legos hjemmeside, som vi simpelthen skal tjekke ud i den her video. Så det første set, vi simpelthen starter med at tjekke ud, guys, er simpelthen set nummer 753 Endor Speeder Chase. I det her sæt kommer man simpelthen til at få 608 klodser med, og så kommer man simpelthen også til at få 3 minifigurer med. Og så kommer det her sæt simpelthen til at koste 700 kroner inde på Legos hjemmeside, og hvis man gerne vil have det en lille smule billigere, kommer man simpelthen også til at kunne få det til 460 kroner inde på ProShop, når det kommer ud den 1. maj. Så overall er jeg en kæmpe, kæmpe fan af det her Lego Star Wars set. Så for det første kan jeg virkelig godt lide de her diorama-sets. Lego lavede simpelthen tre af de her sets i år 2021, så det er virkelig fedt at se, at de simpelthen bliver ved med at lave de her sets i år 2023, fordi jeg synes bare, de er virkelig, virkelig fede. Så det her diorama-set skal simpelthen forestille den her rimelig ikoniske scene fra Return of the Jedi, hvor vi simpelthen har Luke og Leia, der kører på de her speeders efter de her scout troopers på planeten Endor, og ja, overall er det her en virkelig, virkelig ikonisk scene, som jeg lige sagde, og så er det også en virkelig, virkelig fed scene. Og jeg forstår virkelig godt, hvorfor Lego har valgt at lave det til et diorama-sæt. Og ja, de har faktisk også gjort et virkelig, virkelig godt arbejde med at lave den her scene til et diorama-sæt. Så for det første har vi den her virkelig, virkelig cool, sorte og glatte kant hele vejen rundt om sådan selve modellen, som vi ser på alle diorama-sæts, eller alle Lego Star Wars diorama-sæts. Og ja, jeg kan virkelig godt lide den her kant. Jeg synes, det er virkelig, virkelig fedt, at den er så glat. Og ja, den ser også bare virkelig, virkelig cool ud. Og ja, så har vi selvfølgelig også en masse natur, som skal forestille, ja, Endor-planeten. Altså, vi har en masse planter, en masse blade nede i skovbunden. Og ja, det ligner virkelig godt, hvordan Endor simpelthen ser ud. Og så har vi selvfølgelig også de her to træer, som også ser rimelig cool ud. Vi har noget mos og nogle blade, der gror sådan lidt op ad stammerne. Og ja, jeg kan virkelig godt lide alle de forskellige farver på bladene op på træerne. Så har vi selvfølgelig også de her virkelig, virkelig fede speeders. De er simpelthen i den her virkelig, virkelig fede dark tan farve. Førhen har Lego lavet dem i mørkebrun, men nu har de simpelthen valgt at lave dem i dark tan. Og jeg synes, den her dark tan farve ser virkelig, virkelig fed ud til de her speeders. De er simpelthen på nogle gennemsigtige pieces, så det sådan ligner, de svæver over jorden. Og ja, så er det også virkelig, virkelig fedt, at man simpelthen både kan have Luke og Leia på én speeder, ligesom vi simpelthen ser i Return of the Jedi. Så vi skal selvfølgelig også lige hurtigt tage kig på vores minifigurer i det her sæt. Vi starter simpelthen med at tjekke Luke og Leia ud. De har simpelthen deres Endor-tøj på, som ser virkelig, virkelig cool ud. Det er nogle virkelig, virkelig gode prints overall. Og så har de også den her virkelig, virkelig cool Endor-oprørhjelm på. Og ja, jeg kan virkelig godt lide den her hjelm. Jeg synes bare, den ser sindssygt, sindssygt fed ud. Og ja, så har de selvfølgelig også nogle rimelig fede ansigter. Og så har vi selvfølgelig også som vores sidste minifigur i det her sæt, simpelthen en Scout Trooper. Den her minifigur har nogle sindssygt, sindssygt fede og sindssygt, sindssygt detaljerede prints. Og jeg kan også virkelig godt lide den her hjelm. Så ja, det er tre virkelig, virkelig fede minifigurer, man får med i det her sæt. Så det næste sæt, vi simpelthen tjekker ud, guys, er simpelthen sæt nummer 75352, Emperor's Throne Room. I det her sæt kommer man simpelthen til at få 807 klodser med, så kommer man simpelthen til at få 3 minifigurer med. Og så kommer det her sæt simpelthen til at koste 900 kroner inde på Legos hjemmeside. Men hvis man gerne vil have det her sæt en lille smule bedre, så kommer det her sæt simpelthen til at koste 610 kroner inde på ProShop, når det her sæt kommer ud den 1. maj. Så det her sæt passer selvfølgelig til den her virkelig, virkelig ikoniske scene fra Return of the Jedi, hvor vi simpelthen har Luke og Darth Vader, der kæmper i The Emperor's Throne Room, eller Palpatine's Throne Room. Og ja, den her scene fra Return of the Jedi, synes jeg er sindssygt, sindssygt fed, så derfor synes jeg selvfølgelig også, at det her sæt er virkelig, virkelig fedt. Så vi har igen selvfølgelig den her virkelig, virkelig fede sorte kant hele vejen rundt om sættet, og ja, igen kan jeg bare virkelig godt lide den her sorte kant, som jeg simpelthen også sagde før, med det her Endor Speeder Chase set. Jeg synes bare, den ser virkelig, virkelig cool ud. Og ja, så kan jeg også virkelig godt lide, at den er simpelthen så smooth og så glat. Det er bare virkelig, virkelig fedt.
Ellers er det her sæt bare overall sindssygt, sindssygt fedt, fordi ja, selve sættet, altså ikke kun den her kant, er også bare virkelig, virkelig smooth. Altså, der er virkelig ikke mange studs, og det kan jeg virkelig, virkelig godt lide. Vi har selvfølgelig selve Palpatines stol, eller The Emperor's stol. Den ser også virkelig, virkelig fed ud, i min mening. Den bruger nogle virkelig, virkelig cool building techniques, ligner det. Og ja, ellers om bag ved ham har vi bare den her kæmpe rode, som også ser sindssygt, sindssygt fed ud. Og ja, den bruger også nogle virkelig fede teknikker. Jeg kan også virkelig godt lide den her glatte grå kant, der er rundt om roden. Den har et par detaljer og sådan lidt, som vi også ser i filmen. Og ja, så har vi selvfølgelig også de her trin, der går op til ja, kejserens stol. Og ja, så kan man også stille nogle minifigurer op og lave den her ikoniske scene, hvor Darth Vader og Luke Skywalker kæmper lige foran Palpatine, imens han sidder i sin stol. Så ja, man kan lave en masse forskellige fede, ikoniske scener med det her sæt. Og ja, det kan jeg virkelig, virkelig godt lide. Og ja, så vil jeg simpelthen også lige hurtigt snakke om, at det her sæt, det ser sindssygt, sindssygt fedt ud på display. Så ja, det er også en af de grunde til, at jeg synes virkelig, at det her sæt er fedt. Jeg kan virkelig godt lide alle de her diorama-sæts, fordi ja, de ser virkelig, virkelig fede ud på display. Og ja, det gør det her sæt i hvert fald også. Altså, det kommer til at se sindssygt, sindssygt fedt ud på display. Og ja, det gør det der Endor Speeder Chase-sæt faktisk også. Det glemte jeg lige at snakke om, da jeg snakkede om det sæt. Men jeg tror også virkelig, at det sæt kommer til at se fedt ud og have stående på display. Så vi skal selvfølgelig også lige hurtigt tage et lille kig på de tre minifigurer, man simpelthen får med i det her sæt. Så for det første har vi selvfølgelig Luke Skywalker i de her sorte Jedi robes fra Return of the Jedi. Den her minifigur ser sindssygt, sindssygt fed ud. Jeg kan virkelig godt lide det her print, han simpelthen har på hans bryst. Jeg vil ønske, der måske var et print på hans ben, men det er okay. Og ja, så bruger han simpelthen også et helt nyt hairpiece, vi aldrig simpelthen har set før, så det er virkelig, virkelig fedt. Og ja, jeg synes virkelig, det her hairpiece ligner godt Luke Skywalkers hår fra Return of the Jedi. Så har vi selvfølgelig også Darth Vader. Den her minifigur har vi set masser af gange. En virkelig, virkelig fed og en virkelig, virkelig detaljeret minifigur med armprinting og det hele. Og jeg kan også virkelig godt lide den her hjelm, han simpelthen har. Og så har vi simpelthen også Palpatine, som også er en sindssygt, sindssygt fed minifigur, med nogle rimelig detaljerede prints overall, som forestiller hans robes. Og ja, så har han også den her virkelig, virkelig fede hætte. Jeg kan virkelig godt lide det her hættepiece. Og ja, så har han også et virkelig fedt ansigt, som faktisk også er nyt. Og ja, det her ansigt kan jeg bare virkelig, virkelig godt lide med de her orange øjne. Det ser virkelig fedt ud. Men i hvert fald er det tre virkelig, virkelig fede minifigurer, man får med i det her sæt overall. Så det var simpelthen alt for den her video, guys. Jeg håber var virkelig selvfølgelig, at I synes, at den her video var sjov og fed at se. Jeg synes som altid, at den her video var rigtig, rigtig sjov at lave. Hvis I synes, at den her video var sjov og fed at se, så må I meget gerne overveje at smadre den like-knap, så vil jeg blive sindssygt taknemmelig. Og så må I også meget gerne overveje at subscribe til min kanal, hvis I allerede er subscribet, så vil jeg også blive virkelig, virkelig taknemmelig. Jeg lige 100% slutter den her video af, vil jeg gerne lige snakke om, hvorfor jeg ikke har uploadet nogen videoer i 14 dage. Så grund til, at jeg ikke har lavet videoer i 14 dage, er simpelthen fordi, for det første har jeg været syg i en uge og 3 dage, så ja, det er en af grundene. Og så har jeg bare ikke for tiden så meget lyst til at lave YouTube. Og ja, YouTube er ikke et arbejde for mig, det er bare en hobby. Så ja, jeg laver bare YouTube, når jeg har lyst til det. Og nogle gange har jeg bare nogle andre ting, jeg har meget mere lyst til. For eksempel for tiden spiller jeg meget Fortnite, og ja, derfor har jeg ikke haft så meget tid til at lave YouTube til jer guys derude. Så ja, det er simpelthen derfor, at nogle gange er der ikke kommet så mange videoer. Det er sådan lidt i perioder. Nogle gange har jeg lyst til at lave YouTube, andre gange har jeg ikke. Og når jeg har lyst, så går der mange videoer. Og når jeg ikke har, så kommer der ikke lige så mange videoer. Men der kommer simpelthen snart en masse videoer. Fordi ja, jeg har en masse videoer forberedt. Jeg har nogle reviews og nogle nyhedsvideoer. Og ja, jeg er kommet i humør til at lave YouTube igen. Så glæder jeg til alle de her videoer. I hvert fald håber jeg bare, at vi ses i næste video. Og så vil jeg bare sige, bye bye.